Det er ikke skubbet, det der bare jeg tror, den hælder lidt den vej. Ja, hvad er det egentlig, man skal se på det billede? Det er derovre, tror jeg. Hvad er der på billedet her? Det ligner sådan noget lidt hulemandsagtigt. Ja. Er det naturens gamle cirkulation i naturen? Det tror jeg. Ja, det kunne det være. Uformagen måske. Sanger. Det er mig. Hvor er det billede? Ja. Og passer det til vores definition? Ja. Er det sådan, at der sker noget i venstre side mere end i højre? Ja. Hvorfor? Fordi der er mange kaktusser, så de er høje. Ja. Og Mathias? Læg lige det billede op på bordet igen. Det er ikke mit, det der. Au, prøv at når du skal lade gå med ned. Det er mit. Op med det der. Det er mit, det der. Det foregår med i første gang, hvor der er det blevet lagt. Skal I se det her billede? Nej, vi skal ikke. Jeg kan ikke se det, fordi det er så småt. Saven også går. Tid til. I kan se, hvad kunstneren har brugt til, at vi kommer til at kigge på. Du har med håndet. Du var her. Og når du rammer der, så rammer du også det. Og så fordi grund af, at jeg tænkte på, at det var ham, der var det der fyldelse. Jeg er ikke derovre, Mads. Grund af, der er flere detaljer i hans slips og hans roser og øjenbryn i forhold til ham, mand. Det, der fanger øjet, det er selvfølgelig farven. Der er ganske vist en røde farve her. Men det, der holder vi, det er vel i billedet. Hvad roser, når man står det? Det kigger man på manden, og så kan man fortolke det her udsigt, som man må selv ved. Magnus? Ja, hold det op. Ej, jeg har diamant i, jeg er dum. Jeg kan ikke se det. Det er faktisk. Jeg kan ikke se det. Tom lige af. Nej, det er en mand, det der, mand. Ja, det er nemlig en mand. Hvor var det givet til det? Og det er sgu ikke en diamant. Jo, det er. Ægte diamant. Ja, det er Spinning Diamond. Stine? Mig, du snakker lige så. Ja, luk røven. Udtrykt forældrefølelse, så har man altid brugt moren. Moren har vist den her følelse over barnet. Men i dag, der er det tilladt, men også at vise, at de holder af den lille baby. Og det billede kom frem for nogle år siden. Der snakkede man meget om det. Fordi det var faktisk nyt. Man var ikke vant til at se manden udtrykke de følelser. Men det må man i dag. Det må man jo rigtig godt. Sarah, når du går til 9. klasse. Ja, det gør vi alle sammen. Og det kræver en nyt op. Det kommer ikke på sådan noget. Hvad siger dit billede? Hold det op, så vi kan se det. Ja, det er sådan stille læben, kan man sige. Udsigt over fra en eller anden platform. At passer det med, at der sker lidt i venstre side. Der lukker meget tit. Det eneste menneske, man kan se på billedet, hvilken side er det? Ja, så passer det. Jeg kan ikke se noget heroppe. Hvilket af? Ja, og det er meget, altså, når man ser på det billede, så kan man se, at døren og vinduet, det er det ikke din mave? Men hvad gør det til det rigtige billede af livet? Det der er mest vigtigt i virkeligheden. Nemlig, hold det op, så vi kan se det. Jeg har alligevel ikke tegnet midt i billedet, for det ville ikke være godt for øjet. Mads, det billede. Ja, det er typisk. Altså, det Mave. Jeg har en peder mave. Mig. Og Mig. ja, en mand. Marie Louise. Ja, en mand. Og hvad er det, mand? Lækker tøs. Nej. Tag lækker tøs. God krop. Ej, ja. Mave. Hvor du væk med dig. Mig. Er han der? Godt billede af mig. Hans eneste underholdning er hans egen skyld. Hul. Hul. Hvad er det, dit billede? Hvad så? Mit hul. Hul. Det er
Nico. Lad nu være, far. Gå nu væk med dig. Gå i 9. klasse. Min far og mig. Sara. Lad nu være. Og det skal nok koste millioner af. Jeg forstår dig. Forestil dig en idyllisk dag. Ej, Sara, gå nu væk. Inge Høge, eller hvad? Inge Hørup, ja. Nu skal jeg gå helt forbi. Kvindernes glæde ved livet. Er det mig, det der? Det kommer jeg forbi. Men fortællingen, det er... Video. Snakker med barnet. Hunde. Og mens jeg gør det, så skal jeg hente jeres Sigmarborg-tasken, som jeg bad om. Jeg har den ikke med i dag. Her kan din jakke lige komme over og ligge på dit bord. Nu er det tid til at se det der billede af mig. Ja, det er godt. Det er sgu da. Nå, mange af de billeder. Ej, hvornår har du taget det? Det er så. Ej, hvad? Jeg har min med. For jeg er nemlig så glad. Hvor min... Nej, så tager den sammen for helvede. Det er hund. Hund. Skål bjørn. Maja Stina. Maja Stina. Jeg taler ikke tysk. Maja Stina. Ej, så er den sammen. Dræber hund. Jeg filmede 10 minutter, jeg godt. Tryk dig lige næste. Ræfna, må vi godt få en pause 10 minutter? Jeg har. Det vil sige, at der er mange, der ikke har den. Ja. Så kan jeg få pause med. Du skal ramme. Jeg siger, de gør det igen. Nej, fedt altså. Fuck laver du, menneske? Gør det mig. Gør det ikke. Gør det ikke. Du skal herover, jo. Hun blev bange. Spis hende. Det er min blyant! Hun er her. Hun er ikke. Hun er her. Hun er her. Ej, hvem har